Det ser godt nok fint og frodigt ud, hva'? Det ser da hyggeligt ud, børn, hva'? Yes. Det er jo bo midt i en regnskov, det her, hva'? Hvor er vi henad? Nærmere, præcis. Okay, yes. Hvor lander vi nu? Cambodia. Hvad, er vi ude at køre taxa nu? Nej. Er vi ude at køre på cykel? Nej. Er vi ude at gå en tur? Nå, hvad laver vi så? Vi er på en elefant. På en elefant? Nej, det kan det ikke passe. Det er det. Gud, det er også rigtigt. Men det er vildt nok rigtigt. Ja. Og der er en elefant lige overfor os. Ja, det er vildt, hva'? Er det koldt her, Ellen Marie? Nej, det er. Er der koldt eller varmt, Kalmin? Varmt. Mega Så vil jeg godt sige skål. Hvordan er vejret lige nu? Dårligt. Hvad laver vi i dag? Vi skal være og se spektakler. Og nu regner det vist lidt. Lidt. Men vi er på Banana Tree Restaurant, ikke? Der er masser af bananskal over. Og vi sidder på gulvet og spiser. Åh, vi ser ude i vandet. Ja. Det kan vi. Ja. Liggende frokost.
Hvad sidder vi og venter på, børn? Enjoying life? Yes, indeed. Hvad siger mor? Ja,
café. Hvorfor er det helt mørkt? På grund af at... Electricity. They don't pay their bills. Electricity'en har gået. Ja, der sker sådan noget også i Singapore. Og når vi går hjem, så skal... Når vi er på vej hjem, så skal vi skifte vores svømmingkostymer. Og så skal vi gå i poolen. Så skal vi tage vores iPad til det. Så skal jeg, Karin, skal svømme 5 af de store baner, og jeg skal svømme 10 af de store baner, og jeg skal svømme 1 stor bane. Og hvad skal du? Jeg skal bare læse. Er det dejligt, eller må jeg? Ja, specielt fordi jeg ligger der. Men jeg ved godt, det er sjovt. Nej, det er sødt. Det er dejligt, Halloween. Kilder det? Så kører vi rigtig rundt, ikke også? I Siam Rap. Ja, det er rigtigt. Så skal vi ind og spise aftensmad, ikke også? Ja. Så er vi i Pop Street, Siam Rap, ikke også, Carl Emil? Ja. Ja, cool. Yep. Ja. Så er vi i byen i Siam Rap.